Den 4. april 2024 fejrer NATO sit 75-års jubilæum. Og Danmark har været med fra begyndelsen. Men hvad er NATO egentlig? Og hvad har det betydet for Danmark at være medlem? Så foretog general Snavely den officielle overdragelse. NATO, eller den nordatlantiske traktatorganisation, blev grundlagt i kølvandet på 2. verdenskrig. Stødet havde knap lagt sig, før forholdet mellem USA og Vesteuropa på den ene side og Sovjetunionen på den anden blev problematisk. I Danmark håbede man oprindeligt på at kunne bevare sin neutralitet. Russia had swallowed up 8 European countries without firing another shot. Men kommunistiske magtovertagelser i en række europæiske lande satte frygt i landets politikere. Resultatet blev en kollektiv forsvarsalliance mellem de vesteuropæiske lande og USA, som skulle imødegå truslen om invasion eller kupforsøg fra Sovjetunionen. Danmark var en af de 12 oprindelige medlemslande, der underskrev Atlantpagten den 4. april 1949. Skyggerne fra 9. april truede stadig, og med NATO-medlemskab sagde man farvel til næsten 100 års neutralitet. Alligevel afhænger hele deres effektivitet af samarbejdet mellem en lille håndfuld mænd. Deres opgave er at holde fjenden under observation, så pålidelige meldinger kan gå bagud. Med pennestrøg blev Danmark frontlinjestat i en ny virkelighed. Fregatterne er marinens sværest armerede skibe. Forrest i en ny konflikt mellem øst og vest. De følgende 4 årtier levede Danmark i skyggen af den kolde krig. Og der er styrker, som kan rense materiellet for radioaktivt nedfald. Med truslen om atomkrig og invasion hængende over hovedet. Det er hærens ansvar over for de andre medlemmer af Atlantpagten, over for den danske skatteyder, og sidst, men ikke mindst, over for det indkaldte mandskab. Som et medlem af NATO-alliancen var Danmark beskyttet af den såkaldte musketered. Det betød, at Danmark kunne forvente hjælp, hvis landet blev angrebet. Kravet fra NATO var, at Danmark skulle opretholde et såkaldt territorialforsvar, som sammen med NATO-alliancen skulle imødegå truslen om invasion fra øst. Det danske forsvars virkeområde strækker sig fra havbunden til stratosfæren. I 1989 faldt Berlinmuren, og få år efter kollapsede Sovjetunionen. Men det betød ikke enden på NATO-samarbejdet. I stedet kom der fokus på internationale missioner, som kom til at fylde mere og mere over de kommende årtier. Danmark har blandt andet deltaget i NATO-missioner på Balkan, i Afghanistan, Irak, Libyen og Baltikum. NATO-missionerne har for flere i mange år været noget fjernt. Der skal styrke til at opnå en sikker fred, sagde generalen. Men med Ruslands invasion af Ukraine i februar 2022, er alliancen og dets rolle i forsvaret af Europa igen højaktuelt. Fra Baltikum i øst til Arktis i nord, deltager Danmark aktivt i det militære samarbejde i NATO. Ladies and gentlemen, dear colleagues, welcome to this 166 Military Committee in Chiefs of Staff session. For NATO er ikke kun en militær alliance. Det er også et politisk samarbejde, der bygger på fælles demokratiske værdier. Når vi fejrer 75 år for NATO, er det en lejlighed til at anerkende og forstå Danmarks historie som allieret i denne historiske alliance. Men også til at diskutere Danmarks rolle og forpligtelser til at opretholde fred, sikkerhed og stabilitet i Europa og i hele verden gennem sit medlemskab af NATO. Kære NATO. Hjertelig tillykke med de 75.